Hej. Hej. Min bil? Din bil? Ja, min bil den er brudt sammen. Jeg tror, jeg må låne din telefon. Ja, kom ind for, så skal jeg lige hente den. Mange tak. Nej, hvad laver du? Nej. Alt er på plads. Det er sådan, det altid har været. Denne gerning må og skal ej foragtes. Ingen bånd er bundet, ingen overflødige ord er udveksling. Kun det nødvendige. Ingen uvedkommende tanker, ingen konsekvenser, som følger i agttagelsen af realiteten. Blot en dag i livet, og hvilken dag. Lad mig vise denne skønhed, den sidste værdighed, og gøre hende til stilhedens dronning. Lad os nyde et sidste måltid, der i sig selv er overflødigt, men i sin sammenhæng frembringer et langt større fuldkommenhed. Kødet skal steges, så det opnår den perfekte farve og konsistens. Det er essentielt at opnå perfektion. Det er et måltid, er ej for sent. Der er noget æstetisk smukt over hendes guddommelige stilhed. Denne kvindelige krop, der i sin enkelhed uden modstand sammenfatter alt, hvad et menneske burde udstråle. Ingen uophørlige rystelser, blot elendig rolighed. Hendes sammensunkne øjne, der udelukker al verdens had og pinsler. Dette blomstrende ydre er i al sin enkelhed komplet. Uden for vores rækkevidde fuldbragt, fuldkommen, perfekt. Lad mig hjælpe andre på deres vej til fuldkommenhed. Endnu en dejlig aften med en dejlig kvinde. Jeg glædes ved mange nye mennesker, jeg møder gennem mit arbejde. Skridt for skridt nærmer jeg mig den indre fuldkommenhed, som jeg længtes efter. Lad mig gøre denne beskidte verden en tjeneste og bidrage med evig renhed.